Hvidovre Gospel har eksisteret siden 1985, hvor det blev stiftet, så det er rigtig mange år siden, og startede med et navn, der hed Ichthys, som betyder fisk. Vi synger rigtig meget. Derudover så hygger vi os sammen. Det kan man måske høre lidt i baggrunden. Vi har altid vores kaffepause med kage, og det er jo meget, meget vigtigt. Og så er vi rigtig gode til at tage os af hinanden, hvis der er nogen, der har det svært. Så er vi rigtig gode til at hjælpe hinanden og være opmærksom på det. Ikke sådan, at alle sammen ses enormt meget privat, sådan uden for korets øveaftener, men man er rigtig god til at have omsorg for hinanden og ligesom høre, om der er noget galt og få en rigtig god snak. Det synes jeg. Jeg er i koret, fordi at jeg blev gjort opmærksom på det af en veninde, jeg havde. Og efter første gang, jeg var der, så var det den varme, den humor, den sammenhold, der var i gruppen, så at man allerede efter første gang, jamen, så blev man draget ind i det. Altså det var sjovt at være der. Det var glade mennesker, og man kunne i princippet te sig næsten som man ville jo. Uanset om man sang forkert eller ej, så var det okay, at man var den, man var. Jeg har haft en depression, hvor jeg har været medicineret, og det var jeg ikke så glad for. Men så startede jeg i koret, og det gjorde så, at jeg kom ud af min depression. Jeg blev gladere, humøret kom i top. Jeg havde noget at se frem til. Jeg kom ud af min lejlighed hjemmefra, og det har virkelig gjort, at jeg har smidt min medicin, og ja, det er bare super fedt. Det er sammenholdet, det er venner. Det er mere venner, end det er sangkollegaer, kan man kalde det. Det er mere venner.